butikken midt om natten. Hvor skal vi ellers tage hen? Ja, jeg er lige glad, hvor du tager hen. Jeg tager hjem til min mor. Kvindelogik, hvordan vil du bære dig med at tage hjem til din mor? Jeg kan vel tage en taxa. Det kan du godt. Men så må du sætte den igen. For hjemme hos din mor er onkel Bill nemlig. Og han tror, at din mor slet ikke er din mor, men Johnnys mor. Fordi han tror, at Johnny er dig. Og du kan jo prøve på at forklare ham, at svigermor alligevel er din mor, og ikke Johnnys mor. Så vil han ringe til mødrehjælpen og få dig indlagt som lidende af et moderkompleks. Du gør da også det hele meget mere indviklet, end det er. Det er uladsiggørligt. Så kan du blive her, så tager jeg hjem i lejligheden. Det kan du heller ikke. Og hvorfor kan jeg heller ikke det? Fordi det er Johnny og Kate, og de skal have lov til at være alene! Og hvorfor skal de have lov til at være alene? Fordi! Fordi de er forelskede i hinanden, og Kate rejser i morgen tidlig, og det... Ja, det behøver jeg vel ikke at forklare. Sådan noget må man bøje sig for.